Hej derude. Ja, der er da vist lige en slående lighed mellem de to her, er det ikke det? Den øverste, den er fundet i Frankrig, og den nederste, den er fundet på min boplads. Jeg tænkte nok på et tidspunkt, jeg ville rende over sådan en type der. Og så kom det lige nu her. Jeg tager den lige op her. Den er rigtig flot, og den er rigtig gammel. Måske 300.000 år gammel, måske mere. Igen kan I se her. Den er simpelthen så simpel lavet. Men den er været drøn effektiv, sådan en her. De har måske brugt den til... til slagte, eller til, når de er slagtet, eller slået en mammut ihjel, så kan de bruge den her til at butche den med, til at skære i kødet og så videre. Jeg er rigtig glad for. Det var også det var nummer 2 neandertalfund, jeg gjorde på pladsen der. Der vidste jeg fandt den her, det er der vi er. Meget fint fund. Fandt jeg det forhold her. Rigtig god aften derude. Jeg lægger den lige ned igen, så jeg kan lære mig lidt her. Det har jeg brug for. Det er okay. Jeg er i hvert fald stolt af de her fund her. Og ja, som igen kan I se, at ligheden er slående mellem måden, den er lavet på. Så tak herfra. Hej.